Hej! Så godt at se dig igen. Jeg synes, det er, altså, amerikanere, de kræftede mig så sjove. Her i dag, vi havde fået nogle myre på kontoret, og min kollega sidder så, en sød pige, hun sidder så og undrer sig over, at der er nogle myre i hendes computer, nede i tastaturet, og jeg kan godt nok se, at de er spankuleret rundt, også lidt over på mit skrivebord, men primært over på hendes. Men så hvad gør amerikanere så? Hvis man nu tænker sig rigtig godt om, så kunne man måske sige, okay, kan jeg vide, hvorfor de render rundt i mit keyboard og ikke i andre personers keyboard? Kunne det være, der ligger et eller andet? Hvad er det, myre godt kan lide? Sukker og mad, okay. Når jeg nu sidder og spiser frokost hver anden dag på kontoret, sidder jeg så ind over mit keyboard og spiser? Ja, det gør jeg godt. Hvad kunne der så forestille ske, at man måske taber noget nede i keyboardet? Kunne det være derfor, der kom myre? Det er faktisk rigtig godt gættet. Skide godt gættet, faktisk. Det er nok lige præcis, hvad det er, det der er sagen. Men hvad gør amerikaner så? Laver det den konsekvens, og så siger man, okay, hvad der er, så tager jeg sgu rense mit keyboard, eller lad være med at bruge det som tallerken. Nej, man sprøjter gift ud over hele lortet. Man bestiller sådan en Terminator, og når man bor på sådan 12 kvadratmeter kontor, jamen så er det da en skide god idé, og så oversprøjter hele lortet med noget Kiminovastas, så der lugter af gifttønde, tilsat en eller anden klam gammeldame parfume. Men så sidder man der og tænker, det er rigtig fedt. Og der er det så lige pludselig, at jeg siger, hvor der hvad, jeg har tidlig fri i dag, jeg har skrevet. For det er jo langt federe, det er jo meget bedre at slippe af med myrerne og få cancer her om 15 år, men det er typisk amerikansk. Og det samme med deres lægemidler, det er simpelthen så vanvittigt, hvad amerikanere spiser piller. Altså, det er seriøst set raske, gode, almindelige mennesker, jeg kender, spiser 15-20 piller om dagen. Jeg så et program med en amerikaner, der for en sikkerheds skyld spiste 160 piller om dagen. Han hele dagen igennem står og spiser piller. Og det, der sker, det er, at de har en eller anden skavank et eller andet sted, så æder de lidt for den. Så har den der pille, de æder for den, nogle bivirkninger, som de dæmper med en anden. Og så går det fuldstændig rundt i ring, og det ender med, at de skal æde 20, 30, 40 piller om dagen, som simpelthen dæmper tingene. Det var lidt ligesom dengang, jeg i min spæde ungdom gik til bodybuilding. Der var også det, man kaldte en bodybuilder-cocktail. Det var noget i retning af, at de spiste noget morfin, fordi at de fik rundt i musklerne og ledene, når de trænede så hårdt. Problemet med det der morfin var, at det gjorde dem sløve, så de åd noget amfetamin for at kvikse op, og så selvfølgelig en håndfuld anaboliske steroider for, at musklerne kunne blive større, ikke? Og sådan, altså det er sådan lidt samme idé, ikke? Så i stedet for at sætte sig ned og sige, okay, grunden til, at jeg måske er allergi, det er, fordi jeg ikke kan tåle katte. Og så slippe af med kræde, give det et los ud af vinduet og fortælle, at the free ride is over, mester, skrid over til naboen og få din kattebakke og noget æde. Nej, så æder man noget anti-katte-allergi-medicin, som har den bivirkning, at man får røde knopper på ryggen. Så æder man selvfølgelig noget anti-røde knopper på ryggen, der giver kraftig hovedpine. Så æder man noget, der dæmper hovedpine, men så bliver man pisse træt, og så bliver man selvfølgelig nødt til at æde nogle piller, som holder sig vågen. Og når man nu æder de piller, man kan holde sig vågen, så kan man selvfølgelig ikke sove om natten, og det er ikke løgn, det jeg så siger. Sådan fungerer det simpelthen. Nå, hvad rager det egentlig dig, alt det her? Hvad rager det dig? Jo, ser du, det sjove er faktisk, at det er jo også den måde, mange driver virksomhed på. Jeg kan huske tilbage i de glade jubiledage, der sad en sød pige, og det kan være, jeg fortalte historien før, det kan jeg sgu ikke huske, og hun sad og hylede over, at nej, hvor er der meget at lave, jeg får så mange support-mails, alting er skidt og mærkeligt, og jeg skal svare 150 mails om dagen, og så sagde hun, okay, lad os nu lige se på de her mails, før du falder fuldstændig om, søster. Og så gik vi mailsene igennem og fandt ud af, at de 30 af dem er folk, der ikke kunne huske deres password. De 20 af dem, det var folk, der ikke kunne huske deres brugernavn. Og så gik vi ned igennem og fandt ud af, at 80%, ja, den gamle 80-20-regel, at 80% af alle tingene var fuldstændig det samme. Altså det var måske 4-5 forskellige ting. Så sagde jeg til hende, prøv her, nu tager du, og så glemmer du alt support i 3 dage. Nu kategoriserer du det hele, og så går vi ned til udviklerne med de her ting, og siger, kære udvikler, her er en top 5 over de ting, jeg gerne vil have løst. Og det gjorde hun så, det tog hende en dag eller noget af den stil, at få lavet listen og få formidlet det til programmørerne. Det tog måske 2-3 dage for programmørerne at rette de der ting, og så gik hun fra de der cirka 150 mails ned og få måske 20 om dagen. Ikke? Så
tag nu fat i roden for helvede. Stop nu alt det der hæfteplaster, giftsprays, piller og alt muligt andet lort. Når der er et eller andet, der stresser dig, så lad dig være med at tænke symptomer hele tiden. Tænk nu for fanden på, hvordan opstår problemerne. Hvis det er en kollega, der bliver ved med at irritere dig, for eksempel, jamen så tag fat i den kollega, sæt dig ned. Hvad er det egentlig problemet? Hvorfor er det, du bliver ved med at irritere mig, i stedet for at bide det i dig og kaste med kuglepind, når du kommer hjem og losser hunden? Hvis det er supportmails for eksempel, eller folk, der vil med at ringe ind om de samme ting, jamen for fanden, hvis folk ringer ind om de samme ting, så er det sgu nok fordi, at filmen knækker et eller andet sted. Så er det måske en god idé at ændre noget på websitet, eller ændre noget i kommunikationen, eller hvad ved jeg. Så kriv fat om nælden og drop alle de der symptombehandlinger. Det er alt for dyrt, det er alt for farligt, det er altid for tidskrævende, og det bringer ingenting med sig, for folk hader at få dem. Der er ikke nogen, der kan lide piller, der er ikke nogen, der kan lide hæfteplaster, folk, de vil af med selve skavanken. Så kig din forretning igennem. Ha' det godt. Hej.